Vi har netop nu fanget Daniel Nikolaj Lassen, chef for skadestuen. Daniel, kan du fortælle mig lidt om, hvordan det er at være chef for skadestuen? Ja, men det er sådan meget sjovt, samtidig meget hårdt og et meget vigtigt job. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Får I mange kunder ind på sådan en normal hverdag, som i dag? Ja, vi får rigtig mange. Især ved middagstid og sådan noget. Okay, hvad er sådan de mest almindelige tilfælde af skader, I får ind? Af skader? Det er, hvis der er nogen, der er lidt for hurtigt og stødt ind i hinanden. Og er det sådan lange operationer, eller noget, I skal lave, eller er det bare lidt hurtigt kig forbi lægen? Nej, det er lige et hurtigt kig, og så lægge lidt ned, og så lige strække benene ud. Der er sådan nogle udstrækningsøvelser. Okay, kan du fortælle lidt nærmere om, hvad I gør sådan ved patienterne, de forskellige? Vi lægger deres ene ben op på en stol, når de sidder ned, og så prøver vi på at lave lidt udstrækning med dem. Okay, jamen det lyder jo fint. Jamen, så er der bare én ting tilbage at spørge dig om. Er du den rigtige chef for skadestuen, eller mener du, der er en anden, der kan gøre jobbet bedre? Det ved jeg ikke. De fleste vil nok foretrække en kvindelig en. Okay, hvorfor det, mener du? Ja, altså de fleste de kigger jo på noget, som sidder højere.